Hej, mit navn det er Mads, og vi står her i vores nye AVB-lokation i Middelfart, hvor jeg vil snakke omkring vores ventilationsanlæg, der bliver drevet af vores frekvensomformere, de mest energieffektive motorer og noget bygningsautomatik. Nu vil jeg tage med ind i det rum, vi har, hvor vores frekvensomformer og vores ventilationsanlæg det er installeret. Traditionelt set på et ventilationsanlæg, så har man en motor inde i ventilationsanlægget, og så styrer man det med nogle spjæld. På den måde så har du altid fuld blæs på din motor, og så kan jeg regulere det igennem nogle spjæld. Det vi har valgt at gøre på lokationen her i Middelfart, det er, at vi vælger at bruge nogle frekvensomformer og de mest energieffektive motorer, vi har. Sammen med noget bygningsautomatik kan vi gå ind og måle på CO2 og på temperatur, og på den måde kan vi hele tiden regulere op og ned på ventilation, så vi sikrer os, at vi kun bruger det ventilation, der er behov for. Fordelen ved det er, at normalt kan et ventilationsanlæg være en rigtig stor energityv, men ved at gøre det på den her måde, så sparer vi rigtig mange penge på vores elregning hver år. Det, som det i bund og grund handler om, det er, at vi skal have den reneste luftkvalitet her i bygningen. Ved hjælp af vores frekvensomformer og vores energieffektive motorer, så kan vi regulere rigtig nemt på vores ventilationsanlæg. Sammen med bygningsautomatik kan vi gøre det hele efter et behov, fordi vi kigger på CO2 og på temperaturen. Det gør, at vi sparer rigtig mange penge. Det gør, at vi har et anlæg, der har længere vedligehold. Det giver bare en meget, meget grønnere løsning.